Velkommen igen. Det vi skal snakke om i dag, det er hindringer i salget. Vi kender alle sammen det her, at nogle dage så suser det ud af, at den ene aftale tager den anden, og man kan mærke succesen. Andre dage der går det knap så hurtigt, og man har knap så meget held med tingene. Og det er fordi, man er styret af 2 overskrifter, som sælger. Man bliver ramt af den her frygt og selvtid, der står og arbejder mod hinanden. Og vi bliver ramt af 4 frygter som sælger. Vi har frygten for nederlag, frygten for afvisning, frygten for risiko og den her utryghed, som vi mærker nogle gange, når det bliver lidt svært. Og det er derfor det her frygt og selvtid, det ligger og kører mod hinanden. Og nogle dage mærker vi det, og nogle dage mærker vi det ikke. Det der er interessant, det er selvfølgelig de dage, vi mærker det. Og blive bevidst omkring det og anerkende de udfordringer, der ligger. Så vi kan arbejde med det. Og en af de ting, der er at gøre, det er at arbejde med forberedelsen, når vi mærker de her frygte. Gør så en ekstra indsats omkring forberedelse. Der er noget omkring sparring med kollegaer. Og der er træning. Man kan simpelthen træne de færdigheder, det kræver, om det er mødebook. Det kan være, at man skal ud og lave en afslutning på en stor aftale eller andre ting. Og så tage dialogen med kollegaerne. Men det starter et sted. Det starter med en selv. Vi skal anerkende udfordringen, så vi kan arbejde med den her akillessene. Så vi kan øge vores succes og vores egen motivation. Og i sidste ende skabe den her vækst for virksomheden. Så prøv at mærke efter næste gang, jeg er derude. Og så gå ind og arbejde med det. Vi ses derude.